Ud af der. Farvel. Jeg kan bedst lide at gå i skole ved at gå. Vi snakker og håber hinanden, at vi får en god dag. Hvad kan du bedst lide ved at gå i skole? At være sammen med mine venner og lære at gøre tingene, som man gør. De 2 tal der. Nej, 3 pakker for 200. Man kan købe, og man kan tage madpakker med hjemmefra. Hvad har du mest lyst til? Tage madpakker med hjemmefra. Fordi nogle gange der smager mælkebønnesmad ikke så godt. Og så er det bedre, synes jeg, at få en god brødsmad med en god salat. Altså enten så cykler mig og min far, eller cykler mig og min mor, eller så går mig og min mor, eller så kører min far mig. Så jeg kan bedst lide at gå. Hvorfor? Jeg synes, det er hyggeligt.